Når du varmer op, stiger muskeltemperaturen, og det gør, at din musklers elasticitet bliver øget. Når du rammer ca. de 40-45 grader, arbejder de bedst sammen. Og det gør, at strækbarheden øges, og risiko for skader formindskes. Når du ikke opvarmer, er det kun 10-15% af blodet, der går til musklerne. Men når du er under hård opvarmning, går 70-75% af blodet til musklerne, så der kommer mere ild til musklerne. Jo hårdere du opvarmer, jo mere øges vejrtrækningen. Ved at vejrtrækningen øges, kommer der mere ild i blodet, som musklerne kan bruge på, når du varmer hårdt. Hvis du under din opvarmning laver øvelser, der minder om det, du skal til at lave efter opvarmningen, vil hjernen vende sig til det. For eksempel, hvis du skal spille fodbold, vil noget løbetræning og skudtræning være effektivt. Når du er mentalt klar, bliver din hjerne mere fokuseret. Hvis du f.eks. træner op til svømning, så er det vigtigt, at du holder fokus, så du ikke sluger vand, når du svømmer. Inden du skal svømme, kan det være godt at slappe af og tænke på, hvad man vil gøre og hvad for en teknik man skal bruge, så man ikke går i panik, hvis man sluger noget vand.